VM i 1991. Kamp som Spanien vandt 2-1 efter forlænget spilletid. Og hvad så her? Der er straffespark. Ja, han bliver hævet i trøjen, markerer Howard Webb. Lad os prøve at se den igen i langsom gengivelse. Og her ser man netop Dos Santos klasse. Ja, jeg synes, det er kammerbolden der med Paulo Renato. Og portugiserne er heller ikke helt enige med Howard Webb. Men straffesparket er dømt, så det er med statsgaranti Giovanni Dos Santos, som skal sparke på Luis Patricio her fra Sporting Lissabon, som bestemt ikke har haft nogen hektisk aften indtil nu. Dos Santos kan altså score sit andet mål i turneringen, hvis han omsætter. Og han er altså venstrebenet, og det omsætter han helt sikkert. Mexico foran 1-0. Ingen problemer, og stor mexicansk jubel naturligvis. Paulo Renato ryster stadigvæk på hovedet over Howard Webbs kendelse.